Jeg tror aldrig, jeg har talt så meget og så mange forskellige emner før i mit liv. Jeg har aldrig givet så meget content til én målgruppe i mit liv før, på tværs af interviews og foredrag. Det tror jeg altså ikke, jeg har. Det er rigtig vigtigt for mig at sige. Det er ikke bare sådan noget, igen, sådan noget way, way hippie noget. Vi sidder i en rundkreds og føler farven lilla. Det er hardcore, det her. I denne her mesterlære, der skal jeg tale om iværksætteri. Hvad jeg kigger efter, når jeg investerer. Hvad jeg vil fokusere på, hvis jeg var dig og skulle starte virksomhed op. Jeg taler om kreativitet. Jeg taler om innovation. Hvis du gerne vil være mere kreativ, så lad som om, fordi så vil du se gode idéer i din organisation og alle vegne. Act as if, fake it until you make it. Vi taler om selvoptimering, udvikling. Det er med hele tiden at søge viden og lade sig provokere, lade sig rykke. Det er i hvert fald en ting, der er vigtigt for mig. Jeg taler om meningsskabelse, og jeg taler om det, jeg kalder for company karma. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele den her mesterlære med dig, og håber, du er frisk på den rejse, vi skal på. Buy the ticket, take the ride.